Velkommen til Hebron. Hebron det er en by på 170.000 indbyggere. Det er et helligt sted for muslimer og sådan set også for jøder, fordi at, det er et af de steder, som Abraham han opholdt sig i gammel tid. Derfor har muslimerne valgt at bygge en moské oven på et af de steder, hvor Abraham han har været. Det er en speciel moské, fordi den er halv muslimsk og halv jødisk. Vi er så i den gamle moské her i Hebron, hvor det menes, at Abraham og nogle af hans slægtninge og efterkommere ligger begravet. Så man kan se her foran, så er moskéen delt op, så vi har nogle muslimer, der beder her bagved, og så er der også en afdeling, hvor jøderne har lov til at komme. Der er sket en massakre i kirken i 94, hvor hvis man kigger op på balkonen, kom der en mand ind ad indgangen her på enden med en kalashnikov, og midt under en muslimsk bøn, begynder han at skyde på folk, og jeg mener, det var 29, der blev dræbt, og 150, der blev såret. I den her by der er der også en del jødiske bosættelser. Der bor 400 jøder her rundt omkring, og de er bevogtet af 1600 israelske soldater. Som I kan se, rundt op på toppene, der står der sådan nogle tårne, og det er israelske vagtposter, så de kan kigge ud over byen. Herover kan vi se en israelsk settlement, altså en bosættelse, hvor der bor omkring 100 familier. De undertrykker palæstinenserne, og de ødelægger deres vandtanke, som vi kan fx se de vandtanke, jeg står ved her, hvor der er skudhuller i, som de ikke kan bruge mere. Det gør, at familien har været nødt til at købe nye, som står herovre. كان الولد عايش لسه الولد لا الجيش لحد دوري منع السيارة وشوفي بس ليش كان بدها اسعاف يعني؟ لقيت عليك قلت انا ما اقدر انت Vi står i en Hebrons gader, hvor et par få jøder har haft butikker inden bosættelserne kom. Nu er der sat sikkerhedsnet op, så de palæstinensiske butiksejere ikke får store sten i hovedet. Man kan se, der ligger kæmpe mursten og brokker, som simpelthen bliver kylet ned fra bosættelserne ovenfor. Paul da comunitaria, devo cercare le nazioni israeliane, aber noch comunitaria.